Jeg skal også lige fortælle dig noget. Det var fordi, at der var på hjem fra arbejde i går, så kunne jeg virkelig bare høre nogle lyde, og jeg følte mig bare for fuld. Det var virkelig uhyggeligt. Hvad vil du sige med det så? Det var bare, altså, da jeg kender den sti der, der kan jeg bare virkelig føle mig dårligt tilpas, og jeg følte mig bare, at der er nogen, der forfulgte eller efterfølgede mig. Altså dig? Ja, jeg mener det helt seriøst. Der var sådan nogle klirrende lyde, og jeg gik bare seriøst virkelig bare i panik. Der var som om nogle nøgler eller noget. Det var bare, jeg begyndte med bare at løbe, okay. Og det var bare virkelig skræmmende. Okay. Skal du have set? Hvad er det, Thomas? Hvad så? Hej. Hvordan går det? Hvad så? Nej. Vil du gerne have din opgave? Det er min opgave. Please. Der er noget rigtig langt, nej. Nej! Fanden er jo. Stop. Kan jeg lige få noget derinde fra? Kom nu bare, jeg har altså virkelig brug for det. Jeg har virkelig brug for en opgave eller noget. Det er det. Ja, tusind tak skal du have. Det var virkelig fedt af dig. Nu skal jeg lige finde den, hva'? Nå, der var den. Tusind tak. Tak for det. I party like a rock star, let the Benz fishtail all out the window. I got it all from fish scale, rolling with the big face, now I need to go on my mouthpiece crazy.